Hej og velkommen til denne podcast, der handler om afsætningsøkonomisk metode. Podcasten er udarbejdet til dig som elev på HHX på Lemvig Gymnasium og som skal afslutte studieområdet del 1. Du skal som sagt høre om afsætningsøkonomisk metode, eller hvordan giver man det bedste svar på et spørgsmål, der vedrører en virksomheds afsætning. Forestil dig, at din afsætningslærer stiller dig et spørgsmål, du gerne vil give et rigtig godt svar på. Du kan så vælge at gå ned til din lokale pølsemand og få en snak om problemstillingen. Det er det, mange afsætningslærer kalder pølsesnak. Og det er vi ikke så glade for. Vi vil hellere have, at du arbejder systematisk med at indsamle data og anvender fagets teori til at give svar på spørgsmålet. Det er det, denne model skal illustrere. Først så ser du på spørgsmålet. Det kan være et konkret spørgsmål eller en problemformulering. Det kan også være, at du skal undersøge, hvilke udfordringer virksomheden står overfor. Dernæst skal du så have fat i din afsætningsværktøjskasse. Her er det selvfølgelig vigtigt, at du bruger det rigtige stykke værktøj, det vil sige den rigtige teori eller model. Det er også vigtigt at benytte den rigtige model, og det er vigtigt, at du bruger modellen rigtigt. Der banker jo heller ikke et søm i med en sav. For at du kan give et rigtig godt svar til din afsætningslærer, skal du nu til at underbygge de svar ved hjælp af empiri eller data. Empiri og data er det samme. Det vil sige, at du skal søge informationer, du kan bruge i din argumentation. De informationer, du finder, skal du finde hos pålidelige kilder. Det vil sige, at du skal ikke spørge din pølsemand. Du kan finde kvantitative data, det vil sige typiske tal, og dem kan du blandt andet finde i Statistikbanken og på Euromonitor. Du kan også finde kvalitative data, det vil sige data, der ikke består af tal. Disse data kan du finde ved at læse avisartikler, læse materiale fra hjemmesider fra brancheforeningerne, fra virksomhedens egne hjemmesider eller offentlige institutioners hjemmesider. Der er mange muligheder, og det er et stort arbejde at sortere i alle disse informationer. Du kan også være heldig, at der er lavet en tv-udsendelse om den problemstilling, du arbejder med. Hvis du er rigtig heldig, så kan det være, at din lærer arrangerer et virksomhedsbesøg, hvor du får mulighed for at se virksomheden med dine egne øjne og stille spørgsmål. Husk at forholde dig kritisk til de kilder, du bruger. Når du så har indsamlet nok data, så skulle du gerne være i stand til, ved hjælp af de rigtige modeller, at give et rigtig godt svar til din afsætningslærer. Og så bliver han så glad. Lad os se på et eksempel. Din afsætningslærer spørger dig om, hvad er Legos kernekompetence? Det vil sige, hvad er det, som Lego er særlig god til, og som samtidig også er værdifuldt for kunden. Du kan gå ned i pølsevognen og spørge. De svarer måske, at han ikke er så ringe endda. Det er ikke noget godt svar. Nej, det er bedre at arbejde med spørgsmål på denne måde. Først kigger du i værktøjskassen efter den rigtige model. Når du skal arbejde med en virksomheds kernekompetence, så skal du bruge Porters værdikæde. Så skal du indsamle empiri, så du kan begrunde dit svar. Man kan sige, at du skal indsamle beviser. Børsen TV har lavet et interview med Niels Lunde, hvor han forklarer, hvorfor Lego har så stor succes for tiden. Det er en god kilde. Niels Lunde har simpelthen også skrevet en bog, Miraklet i Lego. Den kan være god at læse, hvis du rigtig vil imponere din afsætningslærer. Den kan også være god, hvis du skal skrive en større opgave om emnet. For eksempel SRP. Avisen Børsen har skrevet en rigtig god artikel, hvor de interviewer Legos administrerende direktør, Jørgen Vig Knudstorp, om hvordan Legos fortsat skal vækste. Her kan du også udlede nogle af virksomhedens kernekompetencer. Endelig så kan du besøge virksomhedens hjemmeside for informationer. Her skal du være opmærksom på, at du skal forholde dig kritisk til det, der bliver oplyst. Disse hjemmesider er ikke altid 100% objektive. På baggrund af Porters værdikæde og dine data, eller skal vi sige beviser, så skulle du gerne være klar til at udlede Legos kernekompetence.
Det er først og fremmest klodsen, som er meget unik, og som Lego bygger alle sine produkter på. Så har Lego et meget stærkt brand, som betyder meget for målgruppen, og som målgruppen er villig til at betale lidt ekstra for. En meget vigtig kernekompetence hos Lego er produktudvikling. De bruger mange ressourcer på det, og de er rigtig gode til at involvere deres fans i produktudviklingen. Disse fans er selvfølgelig børn, men Lego har simpelthen også voksne fans. Endelig er Lego meget dygtig til at reagere hurtigt og levere nye produkter meget hurtigt til deres markeder. Lego har fabrikker rundt om i Europa, og de er i gang med at bygge en stor fabrik i Kina med plads til 2.000 medarbejdere. Denne fabrik skal levere Lego-klodser til de asiatiske markeder. Yes, siger din afsendningslærer. Perfekt svar. Tak fordi du lyttede med, og god arbejdslyst, når du skal arbejde med afsætningsøkonomiske metoder.